Gud, hvor er I der? Ha, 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 ha. Er de alt for, hvad hedder det, krydder vi har fået? Nej, det synes jeg ikke noget. Godmorgen venner, og velkommen til endnu en vlog her på Kreta, skulle jeg så sige. På køberen. Jeg har ikke vores tænder, så det er pisse i tænder, så sætter på. I dag, der skal vi ind til byen. Paralimi. Eller, hvad er det hos en by? Den hedder Paralimi, og ligger under 10 minutter, vi kan fra en taxa. What new is set. Og der skal vi hen, vi skal få vi sejle en båd i dag, så jeg tager mit GoPro med. Det var godt, I lige skulle have. Vi skal bare hygge jer med. Vi skal lige shoppe lidt, tror jeg, ind i byen. Jeg ved ikke helt, hvad planen er. Vi skal i hvert fald ind til byen først og gå i en time. Er der hyggeligt lavet derinde? Ja, det skulle da gerne være. Ej, fuck hvor nice. Så jeg tager med i dag. Jeg har spist morgenmad, men kameraet skulle lige opladet, for ellers kunne jeg ikke filme. Så nu tager jeg med på endnu en dag her på Kibbern. Meget chillen looks. Ikke noget særligt stort. Men det kan også et langt. Det kan helt sikkert noget mig. Har du så længe? Det gør da ikke altid ud af løbet. Bare løb ned i munden. I de der film, hvordan man løber ned. Har du ikke set, hvordan man løber de eller noget? Så er det bare kæmpe munden. Jeg kan sige, faktisk vigtigt i løbet. For før er det ubehageligt, at man har på, når man er naturbrændt. Er det også på skulderen? Ja, jeg er rød over det hele. Vi laver en TikTok. Okay. Kan vi lave den der? Åh nej. Ui, bare til. Okay, jeg er klar. Lidt mere med røven. Jeg gør efter dig, Signe. Show that ass. Go, daddy, go. We daddy gain a hook. Go, daddy, go. Now I pass it to my bro, let's go. Daddy, go. Så dum ud, jeg kunne ikke se en skid. Du skal tro på dig selv. Har vi højtaler med, Jule? Ja, jeg har taget højtaler med. Godt. Jeg har fået lidt meget sol, kunne jeg. Har den strøm det? Nå, nu skal vi ned og finde en taxa, og så skal vi ind til bød. Vi går lige nu i en forladt og hjemløs by. Vi kan ikke helt finde ud af, hvad det her er. Lidt mærkeligt slum kvarter. Det var meningen, vi ville sejle i en båd, men den kunne vi ikke lege i dag eller et eller andet. Så nu går vi i den der by, Paralimi. Og jeg ved ikke, om vi er et uheldigt kvarter, men jeg ved ikke. Ja, ja, det er vi sgu nok. Vi havde været med nogle andre forskere. Ja. Yeah. Nu skal vi ikke bare prøve at gå ind i et eller andet, hvad for kig? Ej, jeg skal ind og have my beauty room name. Fuck, hvor nice. Det ligner lidt det der hus i et på en eller anden mærkelig måde. Bare fordi det er vildt nøjeren. Det er lidt uhyggeligt, der bare sådan står åbent, ikke? Ej, Julia. Julian. Ja, Julian. Nej, hvad var det, du kaldte? Juliano. Jamen, hvis vi skal Red Palette Armor, eller hvad den er blevet. Ja, vi kan ikke engang huske, hvad den hedder. Ej, flot der. Det er også det, vi har set, så. Ej, hvor er det varmt. Vi skal ikke bruge os fede døre. De der døre, der er lidt af de flotte. Hvis jeg får en altan en dag, så vil jeg have de døre til min altan. Sådan hvad? Gammelt. Jeg kan da ikke gå og løbe sjov med deres indre. Det er bare ikke mig, altså. Nå, vi må erkende, at det her ikke er vores yndlingsby. Så nu har vi lige købt noget vand og sidder her. Ej gud, nu ligger du med bare patter. Goddag, så er vi tilbage i poolen. Vi mangler bare en pina colada. Jeg har slet ikke fået en øl hernede endnu. Har I da en kvillen til, der har været? Ja, ja, men jeg glæder mig. Den her. Er der nogen, der skal have noget mad? Skal jeg lige springe i vandet på den her måde? Nej, der er bare flækker. Jeg tager den væk for dig, så. Der er lige min kamera. Jeg har lige glemt, jeg kommer i hånden og sådan noget. Det ligner bare, jeg er helt alene. Det ligner ikke, når det kommer til nogen. Alle mine venner har taget hjem. Det skal godt være noget her. Vi blev ude. Nej. Tænk hvis at man kunne dufte og smage og mærke ting gennem et kamera. Ja, lidt. Det vil folk have det rigtig godt lige nu. It's a far away, og det har vi. Ej, der er skygge her. Nå, vi har lige spist frokost og lavet en lille iskaffe. Og jeg har min telefon til opladning, så jeg kan ikke gøre noget som muligt. Snak pænt, din kæmpe! Mig alle mine venner, alle mine venner. Er du bare en anden? Ej, der må jeg rette mig vand heroppe. Ej, det skal jeg altså ikke. Det skal jeg ikke igen, Nønne. Ej, det skal jeg ikke igen. Jeg sidder lige og får mig en lille øl. Jeg synes, jeg kommer til at vippe kameraet lidt ned gennem hele videoen. Jeg sidder i barkasser, jeg har fået soleksem, så nu sidder jeg i køkken. Hvad er det egentlig vores planer i aften? Jeg tror, vi tager ind til Ayanapa og spiser. Ja, vi tager ind og spiser i byen i aften. Ej, mit hår, det. Jeg har lige puttet som hårkur, eller mit balsam i som hårkur. Ellers er vi bare ved poolen. How nice is this? Jeg har bare lyst til noget vand. Jeg skal ikke slikkes i hovedet, så rører alt mine bronzer af. Tror du, jeg tænkte mig at slikke dig i hovedet? Det kunne da godt være. Af alle steder. Jeg kan sige, at det er vigtigt at drikke vand i den varme. Det her ville ikke overraske mig, hvis du lukkede den her dør i, uden at fjerne min kamera. Nej, det er rigtigt. Det ville slet ikke overraske mig et sekund. Hvad sagde du? Nej, et lille glas lige nu. Det er godt.
Var det den der, hvor proppen havde siddet fast? Ja, det var sådan en præk! Skål, tjekke lækkert. Skål, tjekke lækkert. Det er hyggeligt, det her. Er den god? Jeg synes, den, jeg synes faktisk, den er ret god, så den i går. Den er bedre end den er okay. Men jeg er også bare en barefoot-drikker. Ja. Er du det? Det er jeg sgu. Nej, det kan du ikke. Hvis du tager klippet med for tidligere, ikke også? Så virker jeg så intimiderende. Hvad er sådan en klip? Hvor jeg prøvede at slikke på dig. Så drengene ud, I må faktisk ikke røre hende. Vildt fedt. Det er lige, det her går lige an. Så det. Så det er så det. Det her går, jeg går sådan her. Ja. Nå, det føler jeg faktisk heller ikke så hardt. Men hvad Emilie, jeg flytter mig. Nå, vi lige nu kommer til Ayanapa. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Jeg tror, man siger Ayanapa. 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 Og vi går bare lige nu. Og vi skal på KFC. Eller vi prøver at overtale dem. Se, hvor ej, der er flot lys her. Men vi skal ned på stranden, eller jeg ved ikke, hvor vi skal nu. Og så skal vi bare lige hyggeligt og gå lidt rundt. Og så skal vi finde et sted at spise bagefter. Nå, jeg viser lige, at jeg købte en kjole. Vi vil se den på. Jeg købte en kjole. Og jeg tænker, at jeg måske har den på i morgen. Jeg kunne også have den på i dag. Men nej, det bliver det godt, jeg kan ikke til. Det gør det nemlig ikke. Hun synes jo, det er meget rød stemme, som vi skal andre skal høre på brilferien. Hvad? Hvad? Det kan vi se senere, hvad jeg sagde. Sagde du noget med, at jeg aldrig har kjole på? Nej. Okay, piger. Så men måske I skal fucking... Men måske I skal slappe af og have lidt mere respekt. Er der golden shower? Er golden pussy? Golden shower! Så nu er det sprøjet benene, så kan jeg love dig for. Vi har fundet et tivoli af en eller anden art. Ja, der er ikke et øje herinde. Gud, der er en medarbejder der. Den gad jeg fucking godt prøve. Ja, der er et loop. Det, ellers er det bare en lille muserutsjebane. Det er dæmonen ekstra large. Ej, det er en mini-dæmonen, det der. Nej, dæmonen er der mindre end den. Åh, men dæmonen er lidt mere vild, tror jeg. Åh. Oh. Ah. Aha. Og der er 4 euro på drink, det er jo okay. Jamen, vil du op der, tænker jeg på? Så det? Nå, nu skal pigerne prøve den. Nej, jeg fik det ikke! Ej, det går meget. Vi sidder lige, hold da op, vi sidder lige på en restaurant, og vi har bestilt hvidvin. Og vi skal til at bestille mad, og jeg skal have noget carpaccio og noget pasta. Nej, hvor hyggeligt her. Så har vi fået hovedret. Det er en carpaccio. Det har jeg aldrig smagt før. Hedder det carpaccio? Så har jeg fået aftensmad. Nej, sådan. Da. Vi laver lige nu viskelej. Så gamle er vi nemlig. Og jeg bliver virkelig over rigtigt. Jeg puser mig på skulderen igen, så kan jeg ikke mere. IP's ansigt er priceless i det her. Selvfølgelig er glimt. Det er så meget. Wow. Ej, jeg glæder mig fucking meget. Hvem startede? Min kat er fundet død i Canada og ligger 300 meter væk fra mit hus. Okay, vi hører en rigtig sætning. Jeg har et hus i Canada, der ligger 27.035 km væk fra. Åh ja, okay. Hvor ligger du min kat? Det var virkelig lort. Det var svært. Der står du ikke og råber. Nå ja, jeg har drukket min rød op. Det er faktisk lidt hårdt at drikke rødvin her, Marv. Jeg synes også, vi skulle have taget eller mere til, end en glas hvidvin. Når der er 25. Ja, jeg synes virkelig, at hvidvin er lækkert her. Ej, det var dejligt, der var koldt. Det er godt, vi lige kunne evaluere det, i hvert fald. Det er lækkert, det er rigtig lækkert, det er lækkert, det hele er lækkert. Nå venner, vi er kommet hjem, og jeg vil bare sige tak for at se med den her video. Mit kamera løb tager på strøm, så jeg kunne ikke filme mere, så jeg lige opladte det for at lave den her outro. Vi kom hjem, og jeg vil bare tusind tak for at se med den her video. Det er jeg fucking glad for. Godnat. Godnat, sagde jeg og skurter mig. Godnat.